Ja, og vi er stadigvæk hernede i Balsbæk, hvor det er det her lille skulptur, der står en dreng, eller hvad det nu er, han står med. Det ligner en vandslange. Og så er der noget med, hvis man træder på den trap der, så får man en sprint vand i hovedet, tror jeg nok. Men jeg prøver nu lige at lade være med det. Og så ligger slottet det her i baggrunden. Meget flot.